Tannenbaum og Schmidt, som begge har forsket og undervist ved Universitetet of Southern California, argumenterede først i 1958 og siden i 1973 for, at der er en glidende overgang mellem, hvor meget lederen styrer og hvor meget medarbejderens indflydelse er. De har begge deres udgangspunkt i, at lederen skal være demokratisk i sin tilgang til sin underordnede. Men ser en klar problemstilling i, at lederen skal bevare den nødvendige autoritet og kontrol i organisationen, da det er lederens ansvar, at målene for hans område opnås. I hovedtræk nåede de frem til, at ledelsesformen afhænger af forskellige omstændigheder. Derfor skal en leder kunne udøve en række forskellige ledelsesformer og anvende dem i passende situationer. I Tannenbaum og Schmidts teori er lederens valgmuligheder en skala, hvor ledelsesformen går fra autoritær til demokratisk. Ved autoritær ledelsesform styrer lederen, og medarbejderne bliver ikke inddraget i beslutningsprocessen. Ved demokratisk har medarbejderne omvendt meget stor indflydelse på beslutningsprocessen. De kom frem til, at der er fire overordnede faktorer, som er afgørende for, hvor overgangen placeres. Disse er lederen selv, medarbejderne, den aktuelle situation og til sidst kulturen. Lederens syn på medarbejderen spiller en meget stor rolle for, om der bliver uddelegeret. Hvis han har et X-syn, så er han ikke tryg ved at uddelegere. Hvis han derimod har et Y-syn, er han tryg ved at uddelegere. Det er jo lederen, der i sidste ende har ansvaret, ligegyldigt om der er uddelegeret eller ej, så han skal være tryg ved situationen. Ønsker medarbejderne ansvar? Har de den fornødne viden og erfaring til at klare opgaven? Så frem disse forhold er opfyldt, trækker det i retning af mere indflydelse til medarbejderne. Den aktuelle situation er også afgørende. Hvis tiden er knap, og lederen er den eneste, der har det fulde overblik, vil det trække i retning af, at medarbejderne inddrages mindre i beslutningsprocesserne. For eksempel hvis vi er midt i en fyringsrunde på grund af nedgang i firmaet, så vil de slet ikke blive inddraget. Hvis medarbejderne har en meget afgørende specialviden, som gør, at medarbejderne reelt ved mere om konsekvenser ved beslutningen end lederen, så vil de blive inddraget meget, og deres indflydelse vil blive stor. Eksempel kunne være den meget dygtige jurist, der ved alt om udlandskontrakter til Fjernøsten, eller rejsemontoren, som har arbejdet i det pågældende område og har et personligt kendskab til samarbejdspartneren. Kulturen i virksomheden er også afgørende. Hvis alle er vant til, at lederen afgør det hele, så bliver det vanskeligt at ændre. Medarbejdernes indflydelse bliver begrænset. De forventer heller ikke andet. Hvis det derimod er en kultur, hvor alle bliver involveret i beslutningen, bliver det svært for en leder at styre det hele. Medarbejderne vil protestere. Tannenbaum og Schmidt har medtaget 7 ledelsesformer. Disse bevæger sig fra den totalt autoritære form, hvor medarbejderne ingen indflydelse har, til den demokratiske, hvor medarbejderne har stor indflydelse. Den mest autoritære form er, at lederen træffer beslutninger og meddeler den til medarbejderne. Han stiller sig op på en kasse og siger, hvordan det skal være. Ingen bliver hørt eller taget med på råd. De skal bare udføre ordre. I det næste skala trænger selv lederen til en beslutninger. Det er stadigvæk i den autoritære ende af skalaen. Lederen tager stadigvæk egenhændige beslutninger. Han forsøger derpå at overbevise medarbejderne om, at det er de rigtige beslutninger, han har taget. Han er trådt ned af kassen, men om de accepterer beslutningerne eller ej, ændrer dog ikke ved hans ordre. De har faktisk ingen indflydelse. I det tredje trin præsenterer lederen beslutningen og ideen bag den og opfordrer derefter til spørgsmål. Så frem disse spørgsmål er rimelige, kunne det godt tænkes, at lederen ændrer i beslutningen. Det er dog på ingen måde givet, så medarbejdernes indflydelse på deres arbejde er stadigvæk meget minimal. I det fjerde trin kommer lederen med et oplæg til en beslutning og inviterer til diskussion omkring dette. Beslutningen er ikke endegyldig. Lederen inviterer dermed til, at medarbejderne kan komme med deres meninger om opgaven. Han konsulterer egentlig medarbejderne. Selve opgaven skal udføres, men hvordan er lederen villig til at diskutere med medarbejderne? Og hvis de har gode argumenter, vil de blive accepteret. Medarbejderne begynder at få reel indflydelse.
I det femte trin præsenterer lederen problemet og får forslag fra medarbejderne. Medarbejderne får dermed mulighed for at komme med deres forslag til en beslutning, inden lederen har taget sin egen. Det er dog stadigvæk lederen, der tager beslutningen. Men han lytter forhåbentlig til medarbejderens forslag. Alt andet vil jo også være tidsspild. Og hvis medarbejderne får en fornemmelse af, at de kun spørges til råd på forma, så holder de hurtigt op med at komme med forslag. I det sjette trin fastlægger lederen rammerne og lader gruppen selv beslutte. Her der taler om en reel indflydelse på beslutningen. Medarbejderen får en økonomisk ramme eller et antal timer af lederen, og så længe de holder sig inden for dette, så accepterer lederen den beslutning, medarbejderen tager om, hvordan opgaven skal løses. Det er reel indflydelse. I det syvende og sidste trin lader lederen gruppen fungere frit inden for de rammer, han selv er blevet pålagt af ledelsen. Gruppen kan disponere over alle de ressourcer, som lederen har fået tildelt af den øverste ledelse. Så længe de holder sig inden for de overordnede fastlagte rammer, så skal de ikke henvende sig til lederen. Han ønsker kun at høre fra dem, når de støder imod de eksisterende rammer. Det er demokratisk ledelse, og vi ser den i selvstyrende teams, når disse fungerer optimalt. Hvis det er et high-performance team, som f.eks. et team jægersoldater, så kommer de aldrig op i det autoritære område, når de er i felten. De har ingen leder med. Og ledelsesformen er, at lederen fastlægger rammer og lader gruppen beslutte, eller lederen lader gruppen fungere frit inden for de rammer, han selv er blevet pålagt. Og det er afklaret inden aktionen, da lederen jo ikke er med ude i felten. Frit inden for de rammer, han selv er pålagt, kan nemt efterlade det indtryk hos medarbejderne, at lederen er fuldstændig ligeglad med opgaven og medarbejderne, altså en 1-1 lederstil i ledergitteret, hvilket du svarer til laissez-faire ledelse. Der må aldrig opstå den situation, at medarbejderen føler, at lederen fralægger sig ansvaret for opgaven. Et andet kritikpunkt er, at lederen hele tiden omstiller sig, og det dermed bliver svært for medarbejderne at finde en linje i ledelsesformen. Hvornår skal de bare rette ind, og hvornår må de selv bestemme? Denne balance skal lederen kommunikere klart ud, og det kan være svært at få alle medarbejderne med.